Ja, jeg tror, jeg går herfra, ja. Vil du med mig ind og spise? Ja. Værsgo, en champignonsuppe. Er du sikker på, at du ikke skal have en? Nej, tak. Okay. Ej, okay. Ja. Vil du have en? Nej. Fy for fanden. Det er for klamt. Ej, altså, kan du godt holde op? Nej. Hvorfor spiser du det egentlig? Fordi det smager godt, måske. Hvad? Hvor er du ulækker? Ja, luk lige røven, ikke? Nej. Jo, det gør den. Nej. Jamen, så går jeg altså. Nej, du gør ej. Du bliver hos mig. Okay. Fint. Godt. Det var dejligt. Jeg har lyst til dig. Nu. Lige her. Ja. Men jeg har ikke lyst til dig. Og hvorfor så ikke? Lille ven. Fordi du ligner en lille stor. Okay. Ja, og hvorfor inviterer du mig egentlig herud? Fordi at jeg har lyst til dig. Men mest fordi jeg vil se den der. Og ham. Og jeg ser ham der. Min morfar. Okay. Vi er faktisk bøsser. Bare så vidt. Altså, du er ikke sur, vel? Så kan du ikke have lyst til mig? Altså, hvis du kan ham der. Det er vi heller ikke. Ikke helt i hvert fald. Jeg vil være kæreste med dig. Virkelig? Jeg forstår det ikke. Det er også kompliceret at være bøsse. Ja, jeg har ikke prøvet det før. Det har jeg heller ikke. Kun lidt.